og velkommen til den her video. I dag der vil jeg dele en opskrift med jer på et quinoa fladbrød, som er en opskrift fra min e-bog Hverdagsvelvære. Jeg sagde jo i min sidste video, at jeg vil dele opskriften med jer i dag, så det tænker jeg, at jeg vil gøre. Det er simpelthen så nemt at lave. Det er bare quinoa og vand, lidt salt, og så får det den her herlige konsistens, hvor det både sådan er saftigt, men også super sprødt, og man kan bruge det på alle mulige forskellige måder. Så jeg vil dele den opskrift, der er i e-bogen i dag, og fortælle jer lidt om, hvordan I også kan bruge det her fladbrød. Som sagt, så er det quinoa og vand, og jeg har simpelthen bare taget noget quinoa og sat i blød i det er sådan forholdet 1:1, så det vil sige 1 dl quinoa, 1 dl vand. Og jeg vil anbefale, at man bruger 1 dl quinoa per fladbrød eller per person, man laver det til. Så her i dag, hvor det bare er til mig, der har jeg taget 1 dl quinoa og så sat det i blød i noget vand. Og det kan man simpelthen bare gøre om morgenen, så det er klar til om aftenen. Og det skal vi simpelthen bare have blendet, så jeg tilsætter sådan en lille teske flagesalt, og så blender jeg det i min Blendtex blender herovre. Det er rigtig, rigtig godt at have en blender, der har godt med hestekræfter til det her, så det bliver fuldstændig smooth. Men hvis du har lavet quinoaen stå i blød hele dagen, så vil sådan en almindelig blender også sagtens kunne klare det. Som I kan se, så har jeg fået sådan en fuldstændig glat og cremet konsistens her. Og det er simpelthen dejen til fladbrødet, som vi så skal have stegt. Så jeg varmer en pande op med en lille smule olie på. Og så skal vi først stege fladbrødet på panden, og så ryger det i ovnen til sidst. Så tager jeg simpelthen og lader den her pandekage, som det er lige nu, bare stå på panden, indtil at den har sat sig nok til, at jeg kan tage og flip pandekagen. Og så skal vi have den ind i ovnen, fordi så får vi den der lækre konsistens, hvor det sådan er helt sprødt udenpå og har en lille smule sådan blødt med det. Fladbrød færdigt, og jeg vil lige vise jer, hvordan det ser ud nu. Fordi her kunne man også vælge at bruge det som en pizza i stedet for. Så man kunne simpelthen bare have valgt at putte noget tomatsovs, lidt mozzarella, eller hvad man nu var i humør til, pesto, hvis man synes, det var lækkert. Og så smide det ind i ovnen igen og bruge det fuldstændig som en pizzabund. Der kan man også lave bunden en lille smule tyndere, hvis man vil have den der sådan fuldstændig crisp pizzabund. Så det er super, super lækkert til det. Man kan også vælge at lave den forholdsvis tyndt, og så bruge det som sådan en wrap i stedet for. Men jeg vil bruge det i dag som sådan en helt klassisk fladbrød. Så jeg serverer det sammen med nogle bagte grøntsager. Jeg har noget aubergine og nogle fennike og noget rød peber. Og så har jeg lavet min lækre romesco dip, som er en opskrift, som kommer sammen med det her fladbrød i e-bogen. Og det er sådan en peberfrugtdip, hvor jeg tager nogle peberfrugter, der bliver bagt i ovnen, og blender dem sammen med blandt andet noget mandler, en lille smule chili, og der er noget koriander, og noget hvidløg, noget røde paprika, forskellige ingredienser, som bliver lavet til den her sådan dip, en blanding af en dip og en pesto i virkeligheden. Og det smager så lækkert. Det er virkelig sådan en af mine absolutte favorit-dips i øjeblikket, og jeg elsker det samme med det her fladbrød. Så hvis I vil have opskriften på dippen her, så kan I som sagt finde det i e-bogen også.
Så jeg plejer at indrette en tallerken, hvor jeg tager en god skifuld romesco, og så kan jeg også godt lide at tage lidt rucola-salat til. Og så vil jeg egentlig bare skære fladbrødet her i nogle trekanter. Og jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men man har det der med, at den er sådan virkelig lækker sprød, og så er det sådan rigtig, rigtig godt og sådan svampet indeni. Så. Og så er der simpelthen bare serveret.